Så er vi her igen. Vi er ved at gøre klar til vores flotte forestilling Fisk. Sommerens store forestilling, som handler om fiskerikrisen på Bornholm. Det er en musikforestilling med fire stærke kvinder i front, som er et bragende åbning på en sæson med hele fem egenproduktioner, som har ligget og hobet sig op her i lukkeperioden, og som glæder sig til at komme ud på de skrå brædder og slå sig løs. Og hertil har vi en række gæstespil, og man kan få hele herligheden, hvis man køber et sæsonkort, på 450 kroner og 300 kroner, hvis man er ung. Men vi starter altså med Fisk, som åbner 21. august. Der er allerede virkelig godt gang i salget, så gå ind på bornholmsteater.dk, skynd dig at købe billet. Vi ses.